Hej og velkommen til Betfair. Hvis dette er din første gang på hjemmesiden, så lad mig give dig en hånd til at komme godt i gang. Jeg forstår godt, at det kan se lidt forvirrende ud til at starte med, men bare rolig, jeg er her for at hjælpe. Det er faktisk ret let, når først du har lært det at kende. Så se med her. Disse videoer bør hjælpe dig med at forstå, hvad Betfair og vores side handler om. På et senere tidspunkt vil jeg også give dig et par tips og tricks, så du kan få det mest mulige ud af dine spil. Okay, så den første grundlæggende ting, du har brug for at forstå er, at Betfair ikke er ligesom de normale bookmaker. Vi er det, som vi kalder en spillebørs. Og det betyder, at her spiller folk mod hinanden. Bare tænk på det som to venner, der indgår et internt væddemål. Fordi hos Betfair, der er det kunderne, der spiller imod hinanden. Har vi så et spil? Betfair fungerer ligesom en upartisk, troværdig tjener, som holder fast på pengene, indtil vi har fundet en vinder. Når vi har det, vil vinderen få pengene, og Betfair tager en lille procentdel af gevinsten som et gebyr for at have hjulpet til. Hver spil, hvad enten det er med en traditionel bookie, en spillebørs som vores eller med din kammerat, kræver det, vi kalder en køber og en sælger. Du har sandsynligvis bare aldrig tænkt over det på den måde. I dette eksempel kan vi tale om fodbold. Min ven er AC Milan-fan, så han har købt dem til at vinde i en kommende kamp mod Manchester United. Dermed sælger han også automatisk Manchester United og uafgjort. Ligeledes har jeg købt Manchester United, så jeg sælger AC Milan og uafgjort. At sælge et spil er bare den anden halvdel af det almindelige købe- eller vindespil. Begge er spil, bare med omvendt fortegn. Så det er det grundlæggende princip for, hvordan Betfair fungerer. Som vi bevæger os igennem disse videoer, vil det blive lidt mere teknisk, men jeg hjælper dig med at få mest muligt ud af din spillerfaring.